Hej alle sammen, velkommen tilbage til min kanal. I dag der kommer der endnu en efterskole-vlog, og lige nu der er klokken allerede 7:30 om aftenen. Og ja, jeg tænkte mig, at jeg ville filme sådan en lille hyggelig aften. Ej, jeg kan replay det. Replay det. Okay, og nu kommer Lotte, for nu lige været på toilet simpelthen. Hold da op, hvad med det, der kommer der? Okay, hej. Hej. Liselotte, hun skal lave min negle, fordi det er hun smadret dygtig til. Det er det, hun kalder mig hovedet. Skal du være med, eller hvad? Ja, hej. Det her, det er Annie. Hej, Annie. Hej. Så kommer Lotte gående. Hvorfor har du mask på? Fordi jeg skal ikke have en lille røde neglehud, eller? Jeg har mine negle, dame også. Hej, Anna. Ej. Lottes personlige skraldespand. Det er en rodebutik. Folk tror bare, de kan bestille deres ting. Prøv lige se. Altså, man tror, at folk der er opvaskemaskinen, eller hvad? Skal vi farve det hår? Hvorfor farve blå, måske? Smølfalærke. Smølfalærke. Så har vi klinikken. Kan du vise lidt rundt her, fordi det er klinik? Nej, fordi jeg har fået mine ting frem. Okay. Cut the cameras! Altså, må jeg få en banan? Må jeg få en banan? Slav hernede. Så er Magnus kommet på besøg. Eller, næsten. Okay. Så er man væk. Han skulle bare have en banan. Det var det eneste, han ville med os, åbenbart. Ja. Du kan godt få to her. Det er fordi, så tager man olien af op i det øverste lag, så lige den hænger bedre fast. Hold da op. Info alligevel. Beauty Nails, de ringer til mig lige om lidt. Den er flot til, hvordan den er fra. Den er har du godt stemt på dine fælstræer? Jo. Tak for det egentlig. Mm. Se lige, den er måske lige lidt for svært. Du minder bare med nejlet, dame. Det gør du. Så man lige, den har en ekstra nummer ned. Men det er faktisk rigtigt, alle de der negledamer, ikke? De har sådan nogle mundbind på, fordi de ikke skal have det der op i deres mund. Jamen gør det et eller andet ved det. Gør det ikke det? Det filtrerer det, lærer. Gør du dumt, eller hvad? Følg med i omverdenen, eller hvad? Nej, jeg har ikke styr på sådan noget negle noget. Hej. Hej til Emma. Hej. Jeg er virkelig dårlig til det her. Okay, skal vi lige lave et outfit of the day? Okay, det gør man ikke. Outfit of the day. Der lige lad være med at slå mig ned. Hun er ikke god at have på ryggen. Jeg føler ikke, jeg har mine sko på. Jeg føler, jeg har nogle andre sko på. Ej, det er ikke mine. Det er heller ikke mine. Det er ikke mine sko. Nam! Hej Philip, hvad har du tænkt dig at sige til vloggen? Jeg har jo ventet så langt til at være med i den her vlog. Det har du jo. Jamen jeg vil bare gerne sige, at jeg er stor fan af Lærkes vlog. Ej lys, ja tak Alene. Og det er tak. En meget, meget stor ting for mig at være med i vloggen. Jeg har lige været tude. Ej. Nå, så blomsterklæder. Hvor er de henne? Jamen, du skal få en chokoladekiks. Ja, hun har snacksene med. Jo, giv ham dog en. Han græder, okay. Den lille dreng. Eller store dreng. Så laver vi også en taste test. Så kiks her. Skal du lade til mere? Ja, skal det. Uha. Mm. Skolens bedste. Og de ene. Hvad siger du? 1-10? Jamen, den ligger på en 7,5. Okay, det er lidt skuffet faktisk. Han fik ikke noget chokoladen med det derfor. Nej, prøv med chokolade. Jamen, skolen de sælger jo ikke andre end dem der. Hvordan skulle jeg kunne købe den? Og jeg er tør. Har du helt ret i? Jeg har brugt lidt mælk ved siden af. Ej, det smager sygt godt at dyppe sådan nogle der nede i mælk. Har I prøvet det? Ej, er det flok? Det er det da. Hej Emma, alle hej. Hej. Så vinker man. Sig hej til mit glutenfri brød. Ja. Magnus skal fortælle sin dybe historie. Hvad skete der? Og så sagde de, at jeg var gluten... Allergiker. Og laktoseintolerant. Ej, så nu har han fået sådan noget brød. Hjemmelavet sådan brød. Hun tror jeg, hej, vi er her. Det er Esmeralda. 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 Har du en banan i hånden der? Ja, ring ring. Ej, ja. Ring ring. Det lugter lidt som brændt. Må jeg fortælle en joke? Ja. Prøv at lukke til det. Så, vi skal lige have en joke. Okay, Emma. Hej alle sammen, og velkommen til Jokes med Emma. I dag vil jeg godt fortælle den her joke. Ikke den med frøerne. Jo. Jo, stop. Er du klar, Lærke? Ja. Okay. Der sad to frøer på togskinnerne, så siger den ene, der kommer... Hvad? Forstår I den? Nej. Oh, og jeg forstår den ikke. Nå, fordi de begge to bliver kørt over. Ja, der kommer så bliver det. Nå, ej, så bliver de så bliver de splattet. Så splat kage. Jeg har lige set en video på TikTok med en, der bed hovedet af sit hamster. Ej, det var ej. Hvad er det for noget, I ser? Hvad er det for noget voldsomt? Har I ikke lovet min nye negle? Shame a little boo. Prøv at se min nye negle. Jeg er beautiful. Er de ikke flotte? Har du selv lavet dem egentlig? Nej, det er Liselotte, der har lavet dem. Har Lotte lavet dem? Er de ikke flotte? Maj, prøv lige lys på dem igen.
Ej, de er faktisk fucking pæne. Okay. Hej alle sammen. Nu skal vi over og se gruppen, der synger. De står lige derovre. Det her, det er Hollywood forresten. Og der bor mig og Lærke. Lærke chefer. Ej, hvad? Ja! Yeah! Hold det fest. Hvor mange gange ser jeg lige jer der? Det ved jeg så ikke lige. Ej. Nu skal vi lige... Jeg skal lige finde ham. Nej, de har rullet gardinerne ned. Han sagde, det er fordi Ruben, han sagde, at jeg skulle filme ham, når han var inde og synge. Vi kan bare lytte. Det er til Lærkes vlog. Lunder står lige med chokoladekiks og æbler. Au, for helvede, egentlig faktisk. Egentlig faktisk, vi siger hele tiden egentlig faktisk. Altså, det er frygteligt. Og nu skal jeg aflevere det her kamera tilbage. Og her er endda mit værelse. Det er Mille. Hej, Lærke, chefer. Hvad så? Er det ikke pæn, Mille? Jamen, den gider ikke at fokusere. Det er en storytime om, hvordan jeg vælger på longboard og blev så klam. Så klam der? Ja. Jeg skulle fra stationen og ned til efterskolen. Du er længere væk, Johannes. Du kommer og kigge på. Og så... Og så kørte jeg ind i en kantsten. Så faldt jeg og slår hovedet ned i kantstenen. Prøv at vise min tand. Den er jo repareret. Ej, har du fået din tand af? Ja. Den er lidt... Hvilken? Var det i forhold? Ja. Du kommenterer bare på hans tænder. Er vi ankommet til dansesalen? Den kender I nok efterhånden. Nej, det er Lena har åbenbart taget hele sin snackpose med os, fordi hun tror, det er en snackklub i dag. Så er vi klar til mig og Lenas helt ny koreograferede dans, som mig og Lena har lavet helt alene til Girl Like You, hed den ikke det? Jo. Hvilken kø står du i? Jeg står i tutten. I tutten? Og hvad er tutten? Det er en slikbutik, hvor man køber sig fattig her på Lundeskøj, hvor man kan købe slik, chips, nudler, helt lort. Det er lækkert, ikke, Freja? I er der næsten, Står du her, Lotte? Okay, jeg står lige nu i tutten. Nå, så skal man spørge, vil I være med på kameraet? Ej, det er bloggen igen. Er det bloggen? Ej, dårligt lys. Hvor ved jeg, om det her? Vi står lige nu ved tutten. Vi venter, der er meget lang kø, eller det tager lang tid. Fuck, det var det benet. Så er jeg bare helt alene. Okay. Jeg er med på bloggen igen, som I kan se, så er jeg tilbage. De elsker, når jeg er på. Så det er Philip, der har overtaget vloggen nu. Vi skal over have noget te nu. Det er 9.000 følger, kom lige her. Jeg var lige gammel med at kigge mig selv ud i kameraet. Hvordan ser du det? LOL. Okay, nu skal han danse til salsa. 3, 2, 1, go. Velkommen til. Jeg hedder Ruben, og jeg overtager lige hurtigt Lakkes vlog. Og jeg står her med Elena Ferlin og Mille Holmgaard. Yep, yep. Og selvfølgelig den store Freja Højer, som der er ret lav egentlig. Sjov. Oh, vi drikker rigtig mange Capri Suns på den her skole. Capri Suns, what the fuck? Hvad kalder du det? Nej, det er Capri Sunne. Capri Suns. Du var Capri Suns. Hvad sagde du? Hvad sagde du? Vi skal videre og drikke en Capri Suns. Capri Suns. Farvel. Hvordan slukker man den? Hvor er den røde knap? Så, nu skal vi over på Sunset, ikke også? Ja. Nej. Ej, jeg er faktisk den fødte vlogger, kan jeg godt mærke. Jeg kan godt mærke. Ej, jeg er så grim ud striber. Det håber jeg ikke til langt med. Ej, ikke regn på kameraet. Jeg tror, jeg det er vandtæt. Fuck også, det er sådan. Ja. Au! Det er åbenbart alle sammen gør. Ej, okay, darkness. Okay, så nu er vi an. Vi banker hårdt her, så Lærke kan høre det inde på den side. Ja, ja. Ej, voldsomt, voldsomt. Okay, så nu er vi ankommet i mormors stuen. Lige et review. Vi er vlogger, Lærke chefer. Virkelig smukt faktisk. Det ligner faktisk, jeg har fået valgt. Jeg bor her sammen med Sabrina, Close Up og Caroline. Hej.
Kan man søge? Nej, det tror jeg ikke. Og så Sofie, som lige har fået vand med sin kæreste. Okay. Ja. Sabrina? Ja, vil du gerne være med i Lucky Chefers vlog? Halløj! KUK! Hvordan går det, Lærke? Lærke? Ej, er der kommet vand i linsen? Jamen, jeg ved ikke, hvordan jeg fjerner det. Er det her? Ja. No! Min veninde. Vi vil gerne takke tak vores venner og familie, for at vi er kommet så langt. Amaliemusen! Hvad er det her? Det er Lucky Chefers vlog. Det er jo rigtig talkshow-agtigt sådan. Skal jeg se? Nå, Sabrina. Det er alt for i dag. Vi ses i næste video. Husk like, kommenter og abonner. Nå, Sabrina. Det var alt for i dag. Ja, det var det jo. Husk at like, kommentere og abonnere. Nå, Abby og Aya. Det var alt for i dag. Var det jo, Sabrina. Var det ikke sjovt at vise? Okay, jeg tror bare, vi siger husk at like og kommentere og abonnere. Og subscribe. Følg os på Insta og Lærke. Lyt til vores musik. Du skal følge Lærke. Damn. Ja, der gør. Men det er fordi, hvorfor? Hvordan zoomer man nu? No, ad dobbelt hage. Ej, jeg tror, der er besøg. Nu har vi lavet en virkelig god vlog. Altså, den er... Jeg filmer faktisk stadig. Den er... Har jeg filmet 10 minutter? Ja, og den er god. Den er rigtig god. Så er vi inde på Liselotte og Noir, så Miras og Annis værelse. Alle sammen, og... Du er faktisk lidt lækker nogle gange, synes jeg. Nå, og jeg har lige været nede og købe den her klipmix her for en halv time siden i Tutten, som I fik et klip af Freja Freja. Det var jo pænt klip, ikke? Okay, vi vil gerne sige tusind tak, fordi I gad at se med i den her lille afterskole-vlog. Ja, afterskole-vlog. Ja, det var lækkert. Jeg håber, I fik et gensyn med de her rollinger her, som I ser. Og ja, vi håber bare, at I har det rigtig godt derude, og like lige for flere afterskole-videoer, ikke? Like! Yes, bye-bye!